Nå, det er så min lille krysantemumsbom, der skal ud og skydes af nu. Jeg kommer til at klippe lunden af, så... Der var ser den lidt fucket ud. Hvor fanden er min lighter? Den var her. Nå, men lad os se, hvad min lille krysantemumsbom kan. Den er ikke ret stor. 57 gram. Der var der på sko. Så... vi ser sgu lige, hvad sådan en 57 grams bom kan. To sekunder for lige låne, så jeg kan få den tændt. Og så kigger vi. Ups. Lille krysantemumsbom.